Deskriptiv statistik vil sige at reducere mange data til få tal eller parametre. Det giver os mulighed for at få et skarpt overblik over ofte store samlinger af data. I denne video skal vi se, hvordan en univariat analyse, og det betyder, at vi analyserer bare én variabel, på nominalniveau lægges ind i SPSS-programmet og giver os mulighed for at lage et sektordiagram. I en undersøgelse blev 16 deltagere på et norsk kurs for indvandrere spurgt om deres herkomst, hvad angik verdensdel, altså hvilket kontinent de stammede fra. Det var tale om 4 kontinenter: Afrika, Asia, Europa og Sydamerika. Nominalskalaværdier handler om at kunne placere individer i likeværdige grupper, som samtidig er principielt entydige. Det vil sige, at den målte egenskab kun kan placeres i én klasse. Man kan ikke stamme fra 2 verdensdele. Klasserne udelukker hverandre. Derfor nominalniveau. Nu vil jeg demonstrere, hvordan de indsamlede data lægges ind i SPSS-programmet, og hvordan programmet kan generere et sektordiagram. I SPSS starter vi i variabelpræsentationen, Variable View. Først giver jeg min variabel et navn. Dernæst går jeg til Measure-kolonnen og definerer, hvilket skalaniveau det taler om. Her nominal. Nu klikker jeg på Type, vælger Numeric, som programmet er forhåndsindstillet til, sætter et 1-tal for width og et 0 for decimals, klikker OK. Så går jeg til Values-funktionen. Her indskriver jeg værdier for hver enkelt kontinent. Der er tale om 4 kontinenter, og derfor bruger jeg 4 værdier for at kunne identificere hver enkelt hver for sig. 1-tallet repræsenterer Afrika, 2 Asia, 3 Europa og 4 Sydamerika. Se, hvordan dette gøres. Der er jeg klar for at lægge mine empiriske data ind i Data View. Nu følger jeg mine notater og skriver de ulike værdier ind i kolonnen, som svarer til de oplysninger, jeg har fået fra kursisterne i sprogundervisningen. For at tjekke, at mine data er korrekt indskrevet, kan jeg klikke på ikonet Value Labels. Nu er jeg klar for at generere et sektordiagram. Jeg vælger Graphs, Chart Builder, Pie Polar, drager figuren ind i forhåndsvisningen, griber tag i min variabel og trækker den ind i feltet Slice By. Klikker OK. Programmet lager en visning i et nyt output-vindue. Jeg kan nu redigere på grafikken. Jeg kan forandre farver. Jeg kan øge skriftstørrelsen. Tilføre en titel. En undertekst. Når jeg lukker denne dialogboksen, vil mine redigeringer blive overført til output-vinduet. Efterfølgende er det let at kopiere diagrammet og lime det ind i for eksempel et Word-dokument.